Hej alle sammen, jeg hedder Mette Hansen. Jeg er medstifter af offerforum.dk. Når man har været udsat for en forbrydelse, eller er pårørende til en, der har været udsat for en forbrydelse, så kan det være befriende og rigtig helende at turde stå frem og fortælle og være ærlig omkring det, man har været udsat for, og fortælle om, hvilke konsekvenser det har haft for en, eller stadigvæk har for en. Samtidig så kan man også ved at stå frem inspirere andre til at stå frem. Og du kan også til dem, som ikke helt har mod på at stå frem, hjælpe dem ved at lade dem vide, at de faktisk ikke er alene. Derfor har vi i Offerforum startet et projekt, der hedder #etoffersstemme, som går ud på at lægge nogle små korte videoer op på de sociale medier, Facebook og YouTube og Twitter, hvor at vi opfordrer ofre til at optage en video af dem selv med en kort fortælling om deres historie, og hvilke konsekvenser det har haft, eller stadig har, og hvad at der gjorde, at de kom videre, eller hvad de kunne bruge for at komme videre. Og så selvfølgelig afslutte eller skrive hashtagget et offers stemme, når man lægger det op. Den måde, man kan gøre det ved, er som jeg gør, at som sagt lave en video, og jeg skal nok også lave en video senere, hvor at jeg fortæller om, hvad jeg har været udsat for, og fortælle om de her 3 grundlæggende ting. Hvad har man været udsat for, hvilke konsekvenser havde det, og hvordan kom man videre. Hvis du ikke helt har mod på at snakke til et kamera eller vise dit ansigt direkte, så kan du også skrive det ned, som det er set mange gange før på blandt andet Facebook. Det kunne se nogenlunde sådan her ud. Igen, hvad har jeg været udsat for? Og hvilke konsekvenser har det eller havde det? Hvordan kom jeg videre? Eller hvad kunne jeg bruge for at komme videre? Og så selvfølgelig afslutte det med hashtagget et offers stemme. Formålet med projektet er jo selvfølgelig at lade ofre og pårørende derude vide, at de ikke er alene med deres tanker og deres følelser og deres reaktioner. Der er rigtig mange, der kunne have stor gavn af at vide de ting her, og ikke at føle sig alene. Og det er jo lige præcis det, som er Offerforums mission, at hjælpe ofre og lade dem vide, at de ikke er alene. Men til det har vi brug for jeres hjælp, og det kan du gøre ved at lægge en video op og skrive hashtagget et offers stemme. Ja, jeg håber, I vil støtte os og lade det gå viralt på de sociale medier. Ja, please share. Tak.